Ja, det er flot det der. Jamen, jeg hedder Preben, og jeg er trampolintræner her i klubben. Vi har jo en udfordring med loftshøjden. Så var det en af medlemmerne, der fandt på at sætte trampolinen op ad væggen. Første tanke var, jamen det kan da ikke fungere. Og så en bold, den kan hoppe på jorden, men den kan da også hoppe vandret. Jamen, vi har jo vores klubmester, Gert. Han mestrer den her teknik jo 100% som seriøse trampolinklub, så vil vi jo gerne have lidt højere til loftet. Men vi klarer os. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold, hver gang du tanker. Få et OK benzinkort gennem din lokale forening. OK. Altid billig benzin.